Der kalder! Der kalder! Gallerne! De angriber. Hvor? Gallerne angriber! Vi kører hen til dem, kom! Gallerne, de skal kraftedeme dø. Hvorfor skulle Emily præcis være Astrid? Kom herover. Kom herover. Fuck. Nisseband. Jeg kan godt lide den sove sådan. Du klipper den mig så meget du vil. Hvad? Fuck ja. Du voldtager den meget, hvis du har lyst. Jeg kører bare ny. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Den betyder faktisk ret meget for mig, Magnus. Du skal helst ikke ramme på den.